Jamen altså, det er jo altid rart at møde erhvervslivet ansigt til ansigt og høre deres bud og bekymringer eller deres forslag i forhold til, hvordan vi kan gøre erhvervslivet i Aalborg endnu bedre. Og det, jeg er optaget af, det er, hvordan vi kan sikre, at erhvervslivet stadigvæk kan have adgang til kvalificeret arbejdskraft i fremtiden. Og vi er meget, meget optaget af i forhold til fremtidens arbejdskraft, hvordan vi kan gøre de unge mennesker til at få og tage de en kompetence, der skal til for at kunne bestride de arbejdspladser, som virksomhederne efterspørger i fremtiden. Ja. Det andet budskab, jeg har med i dag, det er jo, at jeg vil gerne gøre erhvervslivet opmærksom på, at vi eksisterer stadigvæk, jobcentrene eksisterer stadigvæk, og de er stadigvæk velkomne til at kontakte os, således at vi kan hjælpe dem med at få adgang til den arbejdskraft, de efterspørger. Vi skal nok forvente en proces, hvor vi skal tage stilling til, hvordan jobcentrenes opgaveløsning skal tilrettelægges i fremtiden. Men indtil da, så er det rigtig vigtigt at sige til virksomhederne, brug os, som de altid har gjort, for vi har stadigvæk mange gode, dygtige, kompetente ledige, som kan hjælpe jer og kan løse jeres udfordringer.